Først og fremmest tillykke med sejren over Rødovre 3-1. Du scorede det første mål. Har du ellers nogle kommentarer til kampen? Fighterhjert. Jeg synes, vi viser det ud, at vi kan være med i rigtig mange dele af kampen. Vi har en fantastisk målmand i dag, som virkelig, virkelig redder os i mange situationer. Og jeg synes, hele holdet præsterer fint. Altså, vi går ind og viser, at vi godt kan være med, og vi belønner os selv med at komme videre i Metalkom. I havde en lille periode i slutningen af tredje periode, hvor Rødovre kommer på 1-2. Hvordan fik I jer kæmpet tilbage og kom ned og scorede 3-1-målet? Ej, det tændte til sidst, men vi fik ro på ude i boksen, snakkede lidt med hinanden, fik gejlet hinanden op igen. Vi skulle ind og arbejde hårdere, og det gik vi ud, og det gjorde vi. De trækker som målmand, så får vi et fint 3-1-mål, og det lukker lidt kampen. Tillykke med kampen. Vi vinder over Rødovre 3-1. Ja. Du scorer game-winning goal. Hvad kan du sætte lidt ord på det mål? Ja, tillfället. Det är bra. Maja jobbar fram pucken. Det är bra bakom mål. Jag ropar väl bara på att jag vill ha pucken. Jag är helt ren framför mål. Så det är bara upp man i krysset. Högt. Och ditt första mål, officiella mål i Pirates-tröjan. Hvordan är det egentligen att få det och så en seger i den första viktiga kamp? Ja, men det var skönt. Riktigt skönt. Det är skönt att få igång målproduktion på en gång. Så att... Ja, jag var lite nervös faktiskt inför matchen. Jag vet att de har en bra målvakt i Rödovre, så nej, det var skönt att få sätta dit den. Jag hade mycket lägen under hela matchen också, så jag kunde väl ha gjort 2 eller 3 till också, men ja, vi vann i alla fall då. 1 mål, så jag är nöjd.